videre videoen her. What the heck? Så har han hentet en Okay. Så skete det endelig. Mit nye merch, Big Banana Merch, er lanceret. I kan få den i t-shirt i hvid og sort, i hættetrøje i hvid og sort, plus I kan få jeres eget navn på ryggen med 33, hvis det er noget, I gerne vil have. Det kan findes på www.maxa.dk, ellers er der link i beskrivelsen. Hashtag reklame for mig selv. Endnu en gang, tusind tak til alle dem, der køber mit merch. Hey folkens, Maxa her, og velkommen til en ny reaktionsvideo. Først og fremmest vil jeg bare lige sige, husk at jeg kører en giveaway på 13.500 V-Bucks i den her video, som I kan se her, der vil være link i beskrivelsen til den. Jeg finder vinderen i løbet af næste uge, så det er bare med at gå ind og deltage, hvis I ikke allerede har gjort det. Og så håber jeg, alle sammen har det rigtig godt. Gå ind og brug min supporter creator kode, fordi jo flere der bruger min supporter creator kode, Twitch_Maxa33, jo flere giveaways kan jeg ligesom køre for jer. Så hvis I vil have, at jeg laver flere giveaways, brug min kode, og husk at subscribe og tryk på klokken til altid ser mine videoer og finde ud af, hvem der vinder mine giveaways. Og i dag skal vi altså reagere på Fortnite-børn, som går amok part 2. Jeg lavede en for godt og vel et år siden, så det er super, super lang tid siden. Den video blev taget rigtig, rigtig godt imod. Jeg tror, den ramte omkring 200 plus 1000 visninger, hvilket er fuldstændig crazy. Så jeg håber, I vil tage rigtig godt imod den her video. Husk at like den her video, hvis I vil se, at jeg reagerer til flere af de her type videoer. Så smash et like, og så tænker jeg, at vi skal bringe ud i det med det samme. Lad os se den første her. Han er blevet sur over, at han ikke kan spille Xbox nedenunder. Men de vil se film. Og det gider han ikke. We're not playing video games down here. Nej, det er også rip. Men det gider han bare ikke. You want a movie? I'll give you a movie. All right, well go get us a movie. Now calm down. It's gonna be lad os se, hvad han henter her. Say hello to my little... What the heck, so what are you doing? Put that back! I wanna play Xbox. I'll give you your Xbox! Oh my god, upstairs! I'll get the DVD player out! I can't watch movies on the TV. Okay. Leo, no! Det der virker som rimelig meget skuespil, det der. The TV? Okay, jeg har fundet ud af, at det er sygt meget skuespil, fordi jeg har fundet hans YouTube-kanal, og han laver bare alle mulige videoer, hvor at han smadrer ting og alle mulige ting, så jeg går ud fra, det er rimelig meget skuespil, men det ser ud til at fungere, fordi hans videoer, de får sådan 5-6 millioner, 1 million visninger, hvor man måske selv gør det, hvor man smadrer ting og sådan noget, hvor det er sygt, at han får så mange visninger, og det er jo totalt, det virker sygt meget skuespil, men lad os se videre, der er stadigvæk lidt videre videoen her. What the heck? Så har han hentet en Okay. Ej, det er sygt meget skuespil, det der. Men sygt nok, at han... det lever sikkert på at lave sådan nogle videoer her. Jeg har bare hørt, at moren, hun snakker som rigtig skuespil. Det virker som en underlig måde, hun snakker til ham. For 10 år. Lad os hoppe videre til Ultimate TSM Slappy Fortnite Rage. Det er simpelthen ham her, Slappy. Jeg ved ikke, hvad den udtaler hans navn. Man kan se, det er gammelt, fordi det er Tilted Tower. Så lad os se det første klip her fra ham af. And I have money for myself. Like, I got my own money. Oh, I should... Nå, lad os se her. Okay. Okay. Synes nogen, de går bare fuldstændig amok. Det var sådan, du kunne også, altså... Yo, happy birthday, bro. Dude, that was edited. Hvis han dør til fall damage eller et eller andet. I should... Åh, rip, man. You didn't try to place anything. Så får Mikken bare lige ordentligt slag der. Han bliver skudt. Det er 100. Han bliver skudt. Det er en, der grappler. Han lagger. Gjorde han ikke? Ej. Okay, han ved ikke helt. Okay, det skal gå ud over den der. Er det et eller andet cornflex eller et eller andet? Det skal ikke. Det er fint nok, det går ud over den. Heller det er en mikrofon eller bord, tænker jeg. Det var dengang, man spillede rigtig meget stretch, kan jeg se. Ej. I have one fight. Og så kommer der et fly. Oh, I wanna punch something, dude. I literally... Okay, han har tendens til at ville slå noget. Han er en af de typer, der... Altså, når frustrationer, det skal, der skal han slå ting. Det er så også gammelt, det her, mand. Ej, det er rip.
Lige mikrofonen også. Nej, okay. Der røg lige en keyboard-tast der. He plays anything! Okay, han kan ikke placere noget. Han har 14 HP. Okay, der er ikke en skid HP. I'm at 100 ping and nothing. Like, out of nowhere. Ah, nederen. Skal du lige have det der slag her, mand? Jeg synes, det er mega komisk, at jeg bare slår til sin mikrofon, som om det er en boxing. Sådan en boksepude, mand. Ej, hvor er det? Ja. Han burde nok ikke spille Fortnite, når han rager så meget der. Okay, han har kun smoke, så han får en, den gode gamle. Og han har 2 HP. Okay, shit, mand. Altså, den mikrofon, den kommer godt nok ud på prøve. Den bliver udsat for de værste ting, mand. Det kan også godt være, at han har derfor, han har en ny mikrofon nu. Fordi den anden har fået så mange tæsk. Så bliver han one-pumpet der. Det headset der, det er altså også ude på prøve, mand. Så ligger han så over i sengen. Han burde bare ligge sig til at sove, tror jeg. XD. Nå, lad os se her. Så bliver han laser bagfra. Åh, han overvejer at smadre den mikrofon, men han gør det ikke, fordi han smadrede sin gamle. Tror jeg. Fordi man ser nogle gange, ja, det der klip der. Altså, jeg ved ikke, hvad fedt der er først, kan man sige. Men den anden har ikke fået tæsk i hvert fald, kan man. Ja, jeg kan godt huske, da man lavede de her tricks med den der. Ej, hvor er det nederen. Jeg kan huske, hvor man roterede på dem her ved at flyve op i luften med den. Man kunne virkelig rotere langt med den. Han bliver sikkert snipet eller et eller andet nu. Han dør til den anden eller sådan noget. Ej, rip, mand. Ej. Og det er den kasse igen. Han har den der kasse til at slå på. Ej, det er jo godt nok, han har den, kan man sige. Hellere smadre den. Oh no, I'm family friendly. Oh my god. Yo, chill. Oh wait, you need a hike. Awesome. Nu kører han ned ind. I'm down. Slår han på den nu? Nej, okay. Ja, den får et slag nu. Man kan rigtig se, når den skal have et slag, så får den lige et slag, mand. Så kigger han, så får han lige øjenkontakt med mikrofonen, og så... Oh, I think I stuck him. No, I didn't. Ah. Så rammer han den. Ej, hvor den... Ej, hvor det nederen. Han, den havde 11. 11 HP, den der ting der. Eller 11 ting der. No way! Who are you bot? Han skød den selv. Who are you bot, bro? I hate... You bitch, dude, no! You're a bot, dude. Kuwa, you're a bot. Dude. Altså tilbage, man kan jo sige, at han er ret god. På det tidspunkt der, så var folk ikke så sindssyge til at bygge. Han er ret sindssyg. Altså sådan, han har styr på sin builds i forhold til, hvor lang tid siden det der er. Men han dør godt nok på de værste måder nogle gange. Okay, han, jeg ved ikke, hvad han laver nu. Han går amok ind i sig selv. Jeg ved, om han stadigvæk streamer, der er nogen, der ved det, eller spiller. Jeg har ikke set ham før. Han dør lige om lidt. Karma. Biggest lag spike. I can't even do anything against it. It's like whenever I
start on my game. The first two games, like, I get a lag spike every 5 seconds, and I can't do anything about it. Alright, ready up. It's so sh- I know, just don't get tilted. The pool! The pool! The pool! What? What? Altså, man kan sige, man ser ham der, fordi han rage så meget. Det er i hvert fald det sjove. Jeg tror, der er rigtig mange, der ser ham, fordi han rage så. Så tænker jeg, blev kendt for rage. Nå, lad os se her. Lag, eller hvad? Ej, skyld, så er vi sikkert sådan det. Kan jeg mærke, at det sucks til? Og så dør han til ham, den anden. Oh my god, I'm... Oh my god, I can't play this game right now! Han har ikke sin bokse smadret. Hvad ryger nu? Oh. Det ser helt sjovt ud, når han ikke har briller, så man skal lige vende ham til. Uden fordi man ser en masse clips. Okay. Man ser bare helt anderledes ud. Wow, wait, what? Ikke at det er en dårlig ting, men det er bare lige, man skal lige vende sig til det, fordi han ligner en helt anden. Yo, watch his flick. Ej, så danser han på ham. 100% en stream sniper. What? I was adding nothing! Ej, det er nederen, det der. NOTHING! I pressed my edit, nothing comes. Så er der sådan en hamster. Det er det, jeg holder øje med lige nu, det er det hamster der. Why are you shooting me? Sucks. How dumb are you? He is trying to fight me with 4 planes, dude. Nå, ej, rip. Ej, han ville have fat i den der, men det fik han så ikke. Ej, hvor er det nederen. Why didn't he get me on the zip line? Oh, drum gun dengang også, man. Why is that gun in the game, dude? Why is that even a thing? Why is that even a thing, man? Altså, jeg har aldrig set en rage så meget der. Der er 10 minutters raging af ham her, men det er jo vildt nok alligevel. Ej, rip. Okay, bare hop over sengen. Ej, hvad laver han også? Why am I lagging? Jeg har ondt af den her knight her. Ja, døren den skal lige smækkes. Hans forældre skal ikke lige høre, om What? Han vejer. How did that kill me? How did that hit me? Oh, what? Har så under ham her. Jeg føler lidt, at man skal se raids med en masse, fordi hvis man ser den samme person, så får man bare decideret ondt af personen til sidst. Ej, hvor er det nederen. Ej, hvor er det virkelig nederen, det der dårlig timing. What? Han kommer også bare lige på. He was basically saying, well, you can just not take the class and go to, you can just go to Paris anytime. And it's like, well, it's not that simple, dude. Oh my god, man. Han går bare for en stille og rolig samtale, og så går han bare rage mode. Ej. Oh, man. Ej, fed Batman. Føler virkelig ved ham her knejten. Folkens, kender I nogen, der rager så meget, så smid lige en kommentar nedenunder. Eller vil I have, skal reagere til flere af de her reaktionsvideoer, hvor folk de rager, så smid lige en kommentar nedenunder. Like videoen og selvfølgelig subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det. Husk, at I kører en giveaway på 13.500 V-Bucks og finder vinderen i løbet af den næste uge. Så der vil være link i beskrivelsen til den giveaway, så I kan gå ind og deltage der. Og så må jeg også lige glemme noget. En popsocket. De kan købes på maxa.dk, og selvfølgelig Big Banana med jeres eget navn bagpå kan også købes her. Bum. Det kan hele fås på maxa.dk. Så vil jeg sige tusind tak, fordi I gad sig med, og så må jeg have det, som ser ud pissegodt. Okay. Hej hej. Maxa gang, maxa gang, maxa gang, yeah. Maxa gang, maxa gang, maxa gang, yeah. Er vi enige eller hvad? Det er maxa gang. Er vi enige eller hvad?